Mine damer og herrer, velkommen tilbage til Mandemus kanal. Kæmpe fornøjelse, som altid. Det blev søndag, en dejlig dag, hvor vi kan slappe af og forhåbentlig se noget fodbold. Faktisk, bogstaveligt talt i aften, hvor der er EM-final, og i nat er der Copa America-final til dem, der er til det. Men lad os da starte dagen ud med at se noget superhuman moments in football. I'll be there no matter what. Tryk subscribe, og så en lille update rundt omkring, at der vil begynde at blive postet lidt flere videoer også snart over på FIFA Mag kanalen igen, det skal jeg nok garantere. Men det var bare lige lidt behind the scenes information. Og lad os da se, hvad Kudos har til os i dag. Ay. 75 meter. Okay, kold nok jubelscene faktisk. Men jeg sætter sig ned jo. Det kan noget. Ja, det var crazy det der. Jeg ser også bare en scene over, da han kommer op. Han rammer den så også med skinnebenet. Så får du ikke time helt rigtigt, men altså, kan man blame ham. Damn, Pope on fire. For, altså sådan, jeg er glad nok for, at EM har været her. EM har været en kæmpe fornøjelse over sommeren. Men jeg er også i et mood nu, og sådan, jeg savner lidt klubfodbold. Premier League, altså. Så nu slutter EM, og så kan man bare begynde lige så stille og se frem mod en måneds tid fra nu af, og så er vi i gang igen. Det bliver skide godt. Body også bare dunk der. Her er Lakaka. Han kommer op igen. God skudfinde. Og så selvfølgelig Dybala. Selvfølgelig. Müller kom op igen, og så lige have overskud til en skudfælde. Afleveringen var så trash. Let's be real. This man is cooking. Uff. We take that. Damn. Ikke, der er en kugge også bare nede i Bayern. Han får bare delikt til at skride. Det er vanvittigt scener. Det er sgu vildt offeret. Ja, det der, det er også, altså. Ulækkert skud. Jeg kan huske, jeg så den sådan tilbage der. Og det, altså sådan, det var lige efter, at jeg kom hjem fra skole. Og havde læst op på fysik, kemi, eksamen. Det var crazy. Er det Rashes mål? Det er det. Damn. Hey, by the way. Sancho snakken lige pludselig med, at han skulle være back. Og Tanaka og ham, de skulle have call it a day. Spændende, om man kan finde noget form i United. Fordi, vi skal jo lige være ærlige. Altså, det var jo ikke fordi, at hans... at han var god inden alt det, der skete med Tanaka. Han havde været lort i lang tid. Så nu må vi se. Han var god i Dortmund jo. Hulk også. Ej... Se, det er gode tider, det der. Det er gode tider. En god era af fodbold. Det er også en måde at score. Jeg tror faktisk, det var hans første mål for Chelsea, der. Det var udmærket. Jamen, okay. Osimhen, han cooker virkelig bare. Holy damn. What the fuck? Damn. What? Har jeg set det mål før? Det føler jeg bare ikke, jeg har. Damn! Okay, det der mål har jeg set før. Stadig, damn! Jeg var sådan helt surprised over den anden der. Wow! Trossard! Åh, det er godt taget. Det er godt taget ind på stregen. Olmo. Jeg er glad til at se, hvad der sker med ham. Altså 60 millioner euros klausul. Den dag, den kunne godt være lidt interessant for nogen, tænker jeg. Især under der EM. Så han er en af de spillere, der blev hypet under EM jo. Den virkelig fandt et andet niveau for respekt.
Og Di Maria tager et år mere af Benfica. Ikke dumt. Og det der, det er også bare... Ja, vanvittigt mål. Vanvittigt mål. Sæsonsmål. 100%. I Premier League i hvert fald. Sindssygt. Ja, okay. Vi skal lige have den med, jo. Vi skal lige... Hvordan er det overhovedet muligt at hoppe så højt? Jeg forstår det ikke. Jamen, jeg forstår godt, folk klapper. Det havde jeg eddermame også gjort. Oh! 2,58. Så han har slået Ronaldos rekord. Lige der. Damn. Det er sgu ikke dumt. Hvorfor er det egentlig, at han stadig spiller med maske, Simon? Er det bare noget sådan, er det bare blevet hans ting nu, eller... Jeg ved sgu ikke lige, hvad... Ej, det er også... Ja, koldt. Koldt. Den er ikke helt dum, den der. Ja, Pepe i de her to kampe mod Arsenal var fuldstændig sindssyg. Og jeg var endda ind og se begge kampe, og han var bare outstanding. Så det er spændende at se, hvor han skal hen. Han skal jo ikke være i Porto længere. Så... Er det en retirement, vi er ude i? Det tror jeg ikke. Hvad fanden, det var sgu bare et dårligt touch. Oh! Iskoldt. Hvad er det her? Ah, det er... Det gav mig et lille håb. Jeg kan ikke lege. Det gav mig et lille håb, men ikke nok. Ja, og så en senere får sparket til den der, jeg ved ikke lige. Altså, vanvittigt løb af ham Silas. Jude Bellingham. Lad os se, om han kan gøre det for sit land i aften. Damn. Ja, det har været, der laver... Jeg tror faktisk, det ender som et selvmål eller et eller andet. Ja, det ender som et selvmål, fordi jeg sådan... Men det er vanvittigt, altså. Det er så godt lavet. Så godt lavet. Oh. 19 redninger i en fodboldkamp. What? Ja, okay. Ja, okay. Ja. Den er fair. Den er sgu også færre. Der har vi her. Også færre. Den er sgu lidt tricky. Damn. Hvad har vi her? Ja, okay. Jesus Christ. Det er ligesom Dreher mod Arsenal i 17-18 sæsonen hjemmebane. Min første kamp af Ritz. Der slog han jo rekord. Altså. Fucking taber. Det var derfor Bayern signede sommer. I see. Manden imponerede direkte mod holdet. Og de var sådan, nah. Det er bare sådan, Bundesligaen er jo. Det er det samme, at de er i gang med at signe Jonathan Tah for fucking Leverkusen, dude. Okay, I har imponeret i et år. Ja, fair, vi bliver nødt til at tage nogle af jer spillere, så. Altså, det er sådan lidt... Ej. Ja, okay. 19 redninger. 5 mål. Ja, det er en god klassiske. God klassiske. Så faktisk ikke, altså sådan... Jeg føler ikke i momentet, at jeg forstod, hvor crazy det var. Fordi jeg var alligevel sådan en teenager på det tidspunkt. Hvad er det her? Er det 10 år siden? 10 år siden, så har jeg været 12. Er det ikke 10 år siden? 14-15 sæson eller sådan noget. Men det var bare fordi, jeg spillede FIFA, så tænkte jeg, nej, 5 mål, altså sådan, det er jo godt, men altså... Det skal nok ske igen, ikke? Det... Jeg tror ikke lige på den måde. Nej, ikke på 9 minutter. Det der, det... Jeg gad faktisk godt at se en stat over, hvor mange gange jeg har set det der fodboldklip der. Fordi fuck, jeg så det også meget, da jeg var yngre. Og den der også. Tydelig udsted. Jeg kom over dagen efter 3. klasse eller et eller andet. Og alle gik bare rundt og skulle se det her klip med Zlatan. Damn! Var det en tilbagelægning? Holy shit. Fair play.
Ja, klassikeren. Klassikeren. Den kan du komme udenom. Og det er også, det er også en klassiker, det her. Det er også en god klassiker. Ja, altså det her, det var også bare et tidspunkt, hvor jeg var sådan lidt... Okay, altså så er der ingen grund til at kæmpe videre jo. Altså, de kunne bare sparke alt ind. Okay, let bro cook. Let bro be main character, holy damn. Dobbelt sakse. Rør de den begge to? Så spørgsmålet, hvem der får den. Ja, okay. Ja, det tager vi også. Det tager vi også. Scorpion kick selvfølgelig ikke det, ikke det kønneste, men altså, den går derind. Den går derind. Fornals. Simpelthen et Esbjerg-klip med. Okay, det er så også bare vanvittigt taget. Er det Dubravka derinde, eller... Hvem er det, der står på mål? Er det ikke Dubravka? Er det ikke den her tid, hvor han står? Det skulle godt taget. Det er sjovt, han knap når at reagere, så han er bare sådan, Det havde jo nærmest været det længste hovedstødsmål ever. Bro, Osimhen er jo insane til at hoppe. Holy shit. Ja, jeg forstår sgu da godt, du slog dig. Damn. Det der, det var crazy. Han gættede legit, og han ramte rigtigt. Damn. Oh, wow. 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 Okay, hvis han har timet det på den rigtige måde, så fair play. Fair play. Anyways, det var en god video med et par nye clips og sådan lidt i start. Så glæder mig faktisk lidt til at se, hvad vi gør her hen over sommeren, når der heller ikke er noget fushball længere, så der kommer heller ikke sådan nye højdepunkter, men... Vi tager det til den, så tænker jeg, tak fordi I gerne så med. Jeg håber, I får en fed søndag. Smid like, subscribe, og så god EM-finale. Selvfølgelig.